Er du tilfreds? Okay, det var ikke en super landing, men vi... Det er et stykke, har vi kottet og vonder, når vi kommer hjem. Ja, landede vi selv, eller blev vi skudt ned? Nå, jamen, der vi mangler en omdrejningstæller og så videre på vej på indflyvningen. Ja, det sætter nogle begrænsninger. Nå, nu står vi, nu er vi kommet på side og kigger. Det er sgu skønt det her, du. Fucking blue sky. Ej. Ikke en vind, der rører sig. Åh, oh, der er en ditch. Godt lige, vi går her med vores bagage. Gud ved, hvor fanden det andet hotel, det var henne. Jeg har ingen anelse. Kæft, mand, det er helt billigt land, vi kommer til. Åh, oh, der var det der ditch, mand. Det der hotel, nej, det der delfin, vi fik i år. Ja, ja, det var godt. Tør man at spise i sådan en lille by her? Tony's famous Cedar Key clam chowder. Ja. God damn turister, mand. Hvorom vi aldrig været i en by i USA før, mand. Ja, det er det. Hvis det er i hovedgaden, så ja, er der ikke meget. Nej. Acres for 89,000. But the only way he's going to be able to be picked up, he's going to have to ride the bus home because I can't pick him up and my mom's working and she don't get off work till 2:00. Søren Thorsen, han kører mig i seng. Jeg burde faktisk helt ligge ned og sove. Ja, det er det. You caught a rope? Well, that's no better noise. You caught a rope? Piece of metal. Got it on my torso. And a piece of metal. Strong magic down there. Caught the biggest thing today. Yeah. Hey, Peter. Come on. Come on. Ja, endnu en gang har Søren Thorsen beslevet noget på tur her tidligt fra morgenstunden. Jeg plejer jo ikke at sove på det her tidspunkt klokken fucking 6:30 om morgenen, mand. Det er lavbane? Ja. På vej mod lufthavnen. Hvad skønt er det? Ja, ikke? Vi boede derovre på spidsen, ikke? Jo, det må være det første derovre, ikke? Jo. Der er stille. Hvad? Jeg tror, der er et threshold. Tror du? Jeg kan se, der er lys dernede. Hvad hedder den? Sådan. Cedar Key? Er det nej, hvad hedder det angspænd den her vej? Det er træerne eller hvad? Han er klar til take-off. Vi kan nok se, det er lidt sløv hastighed. Jeg tror, han er svært ved at blive airborne. Så skal vi have morgenmad. Så er det morgenmad. Ja. Jeg har startet den lille beacon.
Det er et sjovt sted, det her. Rigtig hyggeligt.